Og da jeg strejfede gennem landet, så jeg himlens skyer over vandet. Og jeg så gule marker og lyse veje. Dette land blev skabt for dig og mig. Og jeg så frugttræer i grønne haver, fuld af sommerens milde gaver. Og jeg hørte en stemme viske mig. Dette land blev skabt for dig og mig. Og jeg så skilte, og jeg så tegn. Adgang forbudt på hver et hegn. Men bag på skiltet stod der ingenting. Den side blev skabt for dig og mig. Og jeg så krise. Vi indspillede jo egentlig søndags, da vi havde et par hjælpere til at rejse. Pavillonen, der indspillede vi jo i 1. maj tale, som vi satte på Facebook i går og på vores hjemmeside i går. Jeg vil nok sige, at jeg har gået og spekuleret lidt, der måske et par vendinger i det, jeg måske havde formuleret lidt anderledes, hvis jeg havde vidst, hvordan verden havde set ud i dag, og hvordan i dag jeg havde holdt talen, udtrykt i hvert fald den del af den lidt mere skarpere, end den er blevet i den udgave, vi optog i søndags. Også andre ting havde måske omkring nemlig.com og så videre. Alting er der jo, ting udvikler sig hele tiden, og vi har stadigvæk fokus på de centrale emner, om at sikre alle folk en nogenlunde anstændig hverdag og gøre, hvad vi kan for at hjælpe til med det. Og det er jo sådan set det, vi har forsøgt. Samtidig, når vi så har valgt at holde det her, så er det jo fordi coronatiden har gjort, at vi har ikke gået nogen ordentlig medlemsmøder, jeg ved ikke, der er klart. Så derfor så forsøger jeg altså nu at få lavet noget fedt. Så vil jeg i hvert fald på den måde sige velkommen til min nye have her. Og velkommen til det arrangement, som vi har bestyrelsen besluttet at vi inviterer til, så vi kunne få lejlighed til at se hinanden igen, nu hvor vi fik lov til at være lidt mere samlet, i hvert fald uden døde. Demokratiet, de slår sig meget op på at være et arbejderparti og beskytte de svageste. Og ja, de har jo fx gjort det godt under corona og beskyttet mange af vores ældre. Men når det kommer til vores fællesskab, for eksempel, når vi ser sådan noget som en ghetto-lov, der ikke er særlig solidarisk mod arbejdere, når vi ser børnene i Syrien, vores danske statsborgere, der ikke får lov til at komme hjem. Demokrati er ikke noget, du bare kan vælge til og fra, når du har lyst, når det passer dig. Det er noget, vi har forpligtet os til at følge altid, og det skal vi. Jeg er glad for, at Enhedslisten stod uden for den taskforce, som blev nedsat af Socialdemokratiet og Højrefløjen og Radikale og SF. Jeg er glad for, at Enhedslisten kæmper for at få børnene hjem, kæmper imod en ghetto-lov og kæmper for, at vi får gjort noget ved tjenestemandsreformen fra 1969, der fastholder et lønsystem baseret på køn. Den blev lavet dengang, fordi det var sådan, at kvinder passede børn og mænd tog penge med hjem. Det tror jeg ikke, jeg behøver at sige anderledes i dag. Men løn er den samme. Det skal vi jo have gjort noget ved. Så jeg er rigtig glad for at være en del af et parti, der for mig at se er et af de eneste arbejderpartier, der er tilbage i dansk politik. Og være sammen med nogle medlemmer, der jo hver dag kæmper for at holde fast i fællesskab, der har taget partier. Og skål i kaffe og...